Für die Fraktion der Allianz der Liberalen und Demokraten für Europa hat jetzt das Wort Herr Busk für 3 Minuten. Tak, Frau Formand. Først og fremmest vil jeg lykønske Frau Kommissär Fischer-Boel med denne reform. Det var et ambitiøst forslag, kommissionen lagde frem i sin tid, og det er et udmærket kompromis, der siden er vedtaget af rådet. Resultatet er klart. Mere frihandel på sukker. Verdens fattigste lande får i de nærmeste år fri adgang til det europæiske marked, og prisen på sukker sænkes og tilnærmes verdensmarkedsprisen. Det ærger mig, at parlamentet er for sent ude med sit bidrag. Trods mange opfordringer om at komme ud af starthullerne sidste år, står vi nu i den situation, at vi har udspillet vores rolle, for beslutningen er truffet i Landbrugsministerrådet. Dermed ikke sagt, at Europaparlamentet ikke har sat sine fingeraftryk på reformen, tværtimod. Flere ting i reformen er ønsker, som Europaparlamentet er kommet med, hvor restruktureringsdelen er et godt eksempel på en styrkelse af de regioner, hvor sukkerroeproduktionen er et afgørende element. Det glæder mig, at vi langt om længe har fået vedtaget en reform af sukkerordningen, som har eksisteret stort set uændret i 40 år. Med reformen er vi nået et godt langt skridt i den rigtige retning mod mere markedsøkonomi. Men jeg ser gerne, at vi går endnu videre. Vi skal ikke blot skabe frihandel i forhold til lande uden for fællesskabet, for faktum er jo, at vi ikke har et frit marked inden for EU. Først når vi fjerner de nationale kvoter, så produktionen sker der, hvor den er bedst og mest rentabel, ja, så kan vi tale om, at vi har et frit indre marked. Der er flere elementer i reformen, der er værd at fremhæve. Det tillader tiden desværre ikke. Jeg vil særligt nævne forslaget om at styrke brugen af biobrændsel og fremstilling af etanol, som jeg mener, vi skal satse rigtig meget på hurtigst muligt. Det er der heldigvis en række medlemslande, der gør, mens andre tøver og endnu ikke er i gang. Det er ikke kun sukkerroer, men også andre afgrøder, som kan dyrkes på tidligere sukkerroearealer, der kan anvendes til biobrændsel, som både forsyningsmæssigt, miljømæssigt og også økonomisk er en vigtig del af fremtidens energiproduktion. Det største slag i kampen for at skabe grundlag for biobrændsel skal slås med medlemslandenes finansministre, som er lidt for glade for olieafgifterne og det vil betyde for statskasserne. Reformen og særlig prisreduktionen får, uanset hvor rigtigt det er, store og negative konsekvenser for en række af verdens fattigste lande, der ikke kan klare sig under fri konkurrence på verdensmarkedet. Med en meget høj EU-pris på sukker bærer vi en meget stor del af det ansvar. Derfor er det magtpålæggende for os, at vi afsætter tilstrækkelige midler til den omstrukturering, som de står overfor. Til slut, tak til rapportøren, tak til hr. Frotto for et godt samarbejde. Tak, fru formand.